Hold for stor pølleskab. Nice. Jeg var på. Where the fuck did you come from? Hvad står der de bare? Ja, det... Hvad fanden er han? Du er grim og dum at kigge på! Nice. Shit, man, så skal vi have fjernet den her fucking ild, man. Ja. Fuck, det er tæt på. WB. Sí.